Fra på lørdag sender vi direkte fra et nyt underholdende program, som samtidig tager det seriøst. I får blandt andet besøg af Bradley Lee, som er Cindy Lees lillebror. Så vil vi også byde velkommen til Morten og Peter og en masse andre mongoler. Så TV3 på lørdag kl. 20, hvor vi tager folks problemer op i studiet. Nå Mathias, kan du så ikke forklare os, hvad kæbegik der? Nu hvor du ikke kan snakke med folk, hvordan kommunikerer du så med dem? Darminger, det gør jeg altså virkelig klare normalt vand. Kan du mig damtog? Og vi siger tak til damkunder. Du skal ikke have nogen damkunder! Peter, det er det forkerte studie. Kan du ikke se, vi er helt forkerte studie nu? Det er rigtig nok, Morten. Nej, det er forkerte studie. Nej, det er ikke. Det er lidt kort, jo. Musik går rimelig crazy for tiden, fordi Nexus Music, de har signet op. De vil gerne have jer med til deres koncerter og spiller på Banjo. Sidste uge, det var for crazy, altså. Jeg var til en lille kombination, hvor vi bare fyrede for hårdt af på Banjo. Altså. Det stod bare der, Nick og Jay gav en vild gas på den Banjo, men Nick og Jay! Altså, jeg vil sige, at jeg bliver den vilde pro-musiker, det kan også til. Så Cindy Lee fuck off, man. Bradley Lee in, man. Woo!